Yes, det er huslejenævnets afgørelse. Der er lige et par punkter her til sidst, som vi lige skal afklare. Mit navn er Alexander, Patrick. Og jeg hedder Peter. så lad os komme i gang med det. Her har vi nogle af de punkter der, som huslejenævnet har afgjort. Det første, det er nogle mangler, som der var ved indflyttelse. Ifølge lejelovens paragraf 91 skal lejer gøre udlejer opmærksom på det inden for de første 2 uger. Og så skal udlejer så ind og fikse det. Det synes vi er rimeligt. Så har vi noget gulvvarme, som ikke virker. Og der har huslejenævnet så sagt, at det skal udlejer ind og fikse ifølge paragraf 112 stykke 2. Så skal forsyning af varme være i orden. Så det skal udlejer ind og fikse, og det synes vi lyder meget rimeligt. Så har vi nogle vådsikring af badeværelset, som hverken kunne be- eller afkræftes. Der har huslejenævnet valgt at sige, at eftersom at boligen blev godkendt til beboelse for nogle år tilbage, så vælger de at sige, at de regner med, at det stadigvæk virker. Og derfor skal de ikke ind og tjekke det eller reparere noget. Vi er ikke sådan helt sikre på, om den er rimelig eller ej. Det kan man argumentere. Men ja. Huslejenævnet er også kommet frem til, at gulvet ikke gyngede, er løst eller sprækket. Altså, det gælder meget om, hvilke billeder de har fået sendt, og hvordan det så har vist, hvordan gulvet skulle gynge, være løst eller sprækket. Men ud fra hvad vi ved, så virker det som en rimelig afgørelse. Huslejenævnet er også kommet frem til, at lejeren ikke selv kunne slukke for belysningen, og at det egentlig var blevet brugt som en fælles belysning, som også gavnede andre beboere. Derfor er de i deres afgørelse kommet frem til, at lejeren han skal have sine 300 kroner tilbage, eller begge lejere skal have deres 300 kroner tilbage, hvilket vil sige, at udlejeren han skal betale dem tilbage for de 3 år, hvor de egentlig har betalt for el, som de ikke skulle betale for. Derfor så er det rimeligt. Yes. Og så skulle vi også lige finde ud af, om hvad sker der egentlig, hvis udlejer ikke lever op til den her afgørelse her, altså bare overhovedet ikke respekterer den. Og der er ligesom 2 ting, der er hovedpunkterne i den her opgave. Fordi der er både det her pengebeløb, som udlejeren skal betale med hensyn til de her lamper udenfor, som egentlig er gået over på lejers regning indtil videre. Men så er der også de mangler, som udlejeren selvfølgelig skal have repareret inde i de forskellige lejemål. Med hensyn til pengene og kravet, som lejeren har til udlejeren der. Hvis udlejer ikke betaler det her beløb, så har lejeren den mulighed at lave det til en inkassosag. Altså, de har det her krav på nogle penge, og hvis de ikke kan blive betalt, så kan det jo nå ud i, at lejeren får et autoriseret inkassofirma til ligesom at forfølge det her krav, som lejeren har, for at til sidst få udlejeren til at betale det. På den anden side, ved de her mangler, som skal vedligeholdes, hvis udlejeren ikke opfylder dem, kan lejeren eksempelvis tage til grundejernes investeringsfond. Her vil grundejernes investeringsfond udføre det her vedligeholdelsesarbejde, og så bagefter sende regningen, og sørge for, at det er udlejer, der i sidste ende betaler for det. Det her har de også lovhjemmel i boligforholdsloven, eller lov om boligforhold, i paragraf 69, hvor der direkte står, at når en udlejer ikke har udført deres vedligeholdelsesarbejder, som huslejenævnet har fastsat, og de ikke har gjort det inden for huslejenævnets fastsatte tid eller frist, så må lejer gå til en investeringsfond og ligesom få dem til at udføre arbejdet for sig. Ja, det var egentlig det, de sidste par opgaver gik ud på.
Tak for det.